Hej Liane, her er min præsentation af Stilleben. Maleriet er malet af Philippe de Champagny i 1671, og ja, som sagt, så det er et stilleben med et kranium i midten. Og maleriet hedder Vanité, og værket er jo et såkaldt vanitas maleri. Beskrivelse, hvad ser vi på billedet? Vi ser et hårdt hvidt bord, som nok formodentlig er lavet af marmor, hvorpå der så står et rødbrunt kranie i midten, og til kraniets venstre, der ser vi en vase med sådan en afskåret rød og lysegul blomst, som måske nok er en tulipan. Og hvis det så er tilfældet, at det er en tulipan, så kan man se, at det ene blad det er ved at falde af. Det nok betyder, at den ikke har det så godt, og er ved at visne. Og så til højre fra kraniet, der er der så et mørkt timeglas. Og alle de her objekter, de er i et sort rum. Og så kaster alle de her objekter desuden også skygger på marmorbordet. Og det er et stilleben, fordi at tingene er opstillet. Ja, okay. Generelt i sådan kunst i barokken, der er meget sådan brug af de her dramatiske virkemidler, som for eksempel dramatiske farver, diagonale linjer, lys mørke kontrast, og så også klapskur. Og så stilleben det var jo en meget populær genre i barokken, og billederne skildrer ofte mellem forgængelighed og forfængelighed. De viser nemlig sådan ofte ting, som er forgængelige eller symboliserer det forgængelige, som for eksempel det der med at blomsten på billedet, som er i gang med at visne. Og så selvfølgelig også kraniet, som symboliserer døden, og timeglasset, som symboliserer det her med, at tiden er ved at forsvinde, og at alt med tiden forsvinder. Det kan for eksempel både være en selv, og den smukke blomst på billedet. Og så det der med forfængeligheden, det består i, at vi mennesker stræber efter sådan smukke og kostbare ting, som for eksempel blomsten eller marmorpladen. Problemet med disse ting, det er sådan, at de er overfladiske, i stedet for det der med sjælen og himlen, og alt det der med Gud og religion, det er jo ikke overfladisk, men i stedet for så er det evigt. Man kan dog også sige, at marmorpladen også viser sådan forevigelse, fordi marmor ikke på samme måde er forgængeligt som blomsten eller mennesket. Og så har vi komposition og linjer, hvor vi starter med inddeling. Forgrunden, der er sådan de tre objekter på bordet, og baggrunden, det er jo alt det sorte. Og der er ikke rigtig sådan nogen mellemgrund, vil jeg mene. Og det vil så sige, at vi får sådan lidt mere en flad komposition. Desuden har det sådan den effekt, at vi fokuserer mere på objekterne i forgrunden, end hvis der nu sådan rent faktisk var noget i mellemgrunden. Man tvinges også sådan lidt til sådan, virkelig sådan at fokusere på sådan objekterne, fordi de fylder så meget i billedet. Og også fordi nemlig det der kranie, som siger direkte på os. Og så har vi lidt om balance, det her med at objekterne er placeret på en måde, der sådan skaber symmetri. Vasen til venstre, det store kugleformede objekt i midten, og timeglasset til højre, som skaber en afbalanceret komposition.
så der ligesom sådan er lige meget på hver halvdel af billedet, kan man sådan lidt sige. Ja, så har vi lidt om linjer. Altså det her med, at billedet det er meget domineret af vertikale og horisontale linjer. Og det får billedet til sådan at se meget statisk ud og giver den her stabilitet. Der er dog også brugt sådan nogle få diagonale linjer, men sådan, de virker sådan lidt mindre dominerende. På den måde sådan, der adskiller det her maleri faktisk sig på mange andre sådan malerier under barokken, fordi de gør sådan meget mere brug af de her diagonale linjer. Og så både linjerne og sådan den her symmetriske komposition gør altså også det her med at kompositionen virker mere statisk, og sådan, der bliver skabt lidt mere sådan ro i det. Og så har vi trekantskomposition. Altså man kan jo sådan lidt sådan se en stabil trekantskomposition, hvor spidsen den vender opad, hvilket gør igen maleriet mere statisk og igen skaber mere ro. Og det er fordi sådan en trekant, altså som er stabil og hvor spidsen vender opad, der har den altså en grundlinje den kan hvile på, så den ikke begynder at vælte. Og det understreger altså igen at kompositionen er statisk. Og så til sidst har vi det her med, eller ikke til sidst, men vi har det her med perspektiv og rum. Som vi kan se her, så er der altså blevet brugt normalt perspektiv og ikke fugle eller frygtperspektiv, fordi altså vi kigger jo hverken op eller ned på de her objekter, men i stedet for sådan direkte på dem. Og faktisk ser vi jo faktisk direkte ind i kraniets øjenhuler, og gør sådan at det virker som om at vi helt bogstaveligt talt ser døden i øjnene. Altså selvom at sådan maleriet virker sådan en lille smule flat, altså på grund af sådan den manglende mellemgrund i billedet, så er der faktisk stadig noget dybt i det. For eksempel skaber pladens skrå linjer, som er på vej indad, lidt sådan en illusion af dybde, som ved sådan en linear perspektiv faktisk. Det eneste er bare, at de her linjer de fortsætter ikke, de stopper altså inde i det mørke. Så man kan sådan sige, at der er en antydning af linear perspektiv i stedet for. Men det er altså kun en antydning. Desuden er der en lille smule overlapning, fordi altså blomstens blade, man kan sådan lidt se, at de overlapper hinanden. Og så det sidste, det er at objekterne, der bliver skabt slagskygge fra dem, især fra vasen og blomsten, og det kaster altså en fornemmelse af rum, fordi at de kastes sådan lidt bagud i billedet, da den der lyskilde der er her, er foran sådan motivet til venstre. Og så har vi lys og skygge. Der er en enkelt usynlig lyskilde, som jo befinder sig i venstre side, som sagt før. Altså man kan jo ikke rigtig vide, om det her lys det er kunstigt, altså at det kommer fra en lampe, eller om det er et naturligt lys. Altså det her med, altså det kunne godt teknisk set komme fra et vindue, men altså lyskilden i hvert fald, den oplyser objekterne der hvor den rammer, for eksempel kraniets højre side, og der er jo også tydeligt højlys på alle tre objekter. Der hvor lyskilden sådan ikke rammer, er der mørke skygger. Vi kan for eksempel se, at der både er blevet sådan brugt slag og egenskygge i maleriet. Vi ser slagskygger ved
sådan bag ved alle tre objekter, mens vi sådan ser egen skygge i øjenhulerne og på kraniets venstre side. Så maleren har altså brugt clarobscur, selvom det sådan måske ikke er sådan lige så tydeligt som på nogle andre billeder fra barokken. Den effekt, det er så, at stemningen i billedet, det bliver sådan mere dyster og dramatisk. Og så har vi lidt om farvebrugen. Altså billedet domineres af akromatiske farver som hvid, sort og grå. Også brun, som er en tertiær farve. Og de her farver, det giver altså sådan lidt et dødt udtryk. Og det understreger igen det der med det statiske i billedet. Ja, og så kontrasten til sådan de her afdæmpede farver, det er sådan de primære farver, altså rød og gul på tulipanen. Og det er jo nok symbolsk, fordi at altså blomsten sådan er det eneste, som er levende på billedet. Og den røde farve er jo sådan ren, mens den gule er brækket med hvid. Og derfor er der altså kvalitetskontrast mellem den rene røde primære farve og så alle de andre afdæmpede farver på billedet. Og det gør altså sådan, at vi automatisk kigger på blomsten. Man kan også sådan lidt sige, at der er kvantitetskontrast, fordi den røde og gule farve ikke fylder så meget, mens den sorte og hvide farve dominerer rigtig meget. Og billedet domineres også sådan af lys-mørke-kontrast, altså mellem den sorte baggrund og den hvide bordplade. Og så har vi lidt om malemåde og stil. Altså maleriet er malet i en sådan meget naturalistisk stil, hvor man sådan kan se mange detaljer, og man kan se sådan hvilke materialer objektet er lavet af. For eksempel er det tydeligt, at vasen er lavet af glas. Og så er penselstrøgene også ret præcise. Så til sidst har vi fortolkning. Altså jeg tænker, at billedets budskab, altså i hvert fald efter min mening, er at alt er forgængeligt, og at altså det er meget tydeligt på grund af de her, det er blevet gjort meget tydeligt på grund af de her tre objekter på billedet, og at alle tre sådan mider os om det budskab, altså blomsterne ved at visne, og timeglasset ved at gå ud, og så er der jo selvfølgelig også kraniet, som er en død person, og det er lige i midten af billedet. Og så det der med, at billedets komposition er så sådan, det er så statisk, at det understreger budskabet i den forstand, at alt er forgængeligt, og der er ikke rigtig noget, der ændrer sig. Alt står bare stille. Det er bare sådan, at det vil bare blive sådan der for evigt. Og det er i øvrigt sådan det typiske budskab i den her slags stillebens malerier, som vi altså kalder valisas. Men billedet er faktisk sådan mindre dramatisk og rodet end de fleste malerier fra barokken.